Velkommen til et foredrag omkring IP Tables. Jeg hedder Per Majdal Rasmussen, og jeg arbejder som systemadministrator på Aalborg Universitet. Udover de almindelige alt mulige opgaver, man får som IT-medarbejder, så står jeg også meget for netværket. Jeg har arbejdet her i cirka 9 år, og vi har begyndt at bruge IP-tables til en del. Vi bruger primært Cisco-udstyr til vores switche, faktisk til alle vores switche, til slutbrugerswitche, til serverswitche. Og vi bruger også disse switche til at route vores netværkstrafik med, i det omfang, at de kan klare det. Fordi at man kan godt få Cisco-switche, der kan lave NAT og avanceret firewalling og sådan noget, men det koster også penge. Så til de opgaver, der bruger vi IP-tables. Og i dag vil jeg så give en hurtig introduktion til IP-tables. Fordi mange lærer IP-tables på en dårlig måde, og det gjorde jeg også selv. Fordi det er for nemt at komme i gang med. Sådan lidt ligesom PHP og MySQL. Men fordi hvis nu vi tager her og søger på Google og skriver Linux NAT, og det søger vi på, og så tager vi simpelthen det allerførste resultat, og der står en masse tekst, det læser man ikke. Så står der en kommando, man skal køre, det slår rootning til i Linux, og så er der nogle kommandoer hernede, det sørger for, at Linux laver NAT. Og så står der lidt mere omkring, hvordan man får det til at virke efter en genstart. Og det lærer man jo ikke meget af. Sådan brugte jeg IP-tables i en del år. Bare knaldt nogle kommandoer af, og så virkede tingene. Jeg vil så vise, hvordan man egentlig bør bruge IP-tables. Og Til denne introduktion, så har jeg installeret VirtualBox under Windows, og som er et visualiseringsprogram. Og så har jeg 4 Linux-maskiner kørende, hvorfra jeg kan teste IP-tables. Jeg har til at starte med, bruger vi kun 2. En jeg har kaldt Blue, og en jeg har kaldt Black. Jeg har lavet en hostfil, således at jeg bare kan skrive ping, black, og så pinger den rigtige IP-adresse. Godt så. Det første vi skal se på, det er hvordan man laver en simpel firewall. Hvordan vi blacklister nogle porte, vi ønsker at lukke. Nogle services. Hvis nu vi starter med at se på black her, og så skriver vi netstat-l, og hvis nu man lige sætter den på, så laver den ikke navneopslag, og så går det lidt hurtigere. Så kan vi se, hvilke porte den lytter på. Det mest interessante er her, at den har en SSH-port, eller en SSH-service, hvor den lytter på port 22. Vi kan se, at denne port er åben ved at bare skrive SSH black. Så spørger den om password. For at gøre det lidt nemmere eller hurtigere, så kan vi også skrive nmap black. Og vi kan lige sige, at det skal være port 22, så den ikke scanner alle porte. Nmap er en portscanner. Og den viser så her, at port 22 er åben. Godt så. Hvis vi starter med IP-tables. Minus stor L, som betyder list. Så viser den, hvad for nogle chains IP-tables har lige nu.
Og IP Tables har tre chains til at starte med. Vi starter med at kigge på den, der hedder Input og Output Chain. Input er til trafik, der kommer til den maskine, man kører på, og output er til det trafik, der kommer ud af maskinen. Der er så en chain, der hedder forward, og det er til trafik, der bliver routet. Efter som vi gerne vil blokere trafikken, der går til maskinen, så skriver vi IP tables A for append, en regel. Så skriver vi input, fordi det er den chain, vi vil inputte regler til. Og så kan vi lave betingelser her. Det første, jeg gør, det er, at jeg faktisk laver en ny regel til, eller jeg laver min første betingelse. Det er, at det interface, trafikken skal komme ind på, er det, jeg bruger til det her testnetværk imellem maskinerne. Fordi jeg administrerer den også selv over på 22, og det vil ikke være særlig snedig at klippe mig selv af. Så laver binitar-j, som betyder jump, og det er så, hvor den skal gå videre til, hvis den her regel matcher. Altså hvis trafik går til ETH2, som er det tredje interface i den her maskine, netværksinterface. Så kan vi skrive input, -lan. Nu har vi ikke lavet den her chain endnu, så den vil fejle. Så vi skal lige lave en ny chain. Det gør vi sådan her. End for new. Og så kan vi lave den her regel, hvor vi siger, at trafik til ETH2 går i den chain, der hedder input lan. Vi prøver at se, hvordan det ser ud. Og så vil vi med det samme se, vi kan ikke se så meget her. Der står bare target input lan, og ikke så meget andet. Fordi at i dens normale, så viser den ikke interfaces på. Så vi propper lige et V på for at være bags. Og så ser vi her, at der står in ETH2. Der er også en anden kommando, der hedder IP table save, hvor den viser, hvilke kommandoer der skal til for at generere den nuværende konfiguration. Og der er en, der er modsat, hedder restore, hvor man kan proppe indhold fra en IP table save, og så få det som sin nuværende konfiguration. Det er således muligt at gemme sin konfiguration og restore den senere. For eksempel ved en reboot. Godt så. Så tilføjer vi en ny regel til den, der hedder input lan. Så siger vi først, at protokollen skal være TCP, og destinationsporten skal være port 22. Og hvad skal der så ske med trafikken? Den starter vi med at bare smide helt væk. Okay. Ja. Så ser vi nu, hvad der er sket med porten. Og den står som filtreret. Og lad os se, hvad der sker, når vi SSH'er til black. Der sker ingenting. Den står bare og hænger. Det var måske ikke helt det, vi havde lyst til. Fordi at nu sender Blue hele tiden, eller den sender et par forsøg på at forbinde til black, men den får aldrig svar tilbage. Den måde at filtrere på er årsagen til mange af disse pauser, man oplever, når man sidder ved sin PC med netværk, fordi folk bare smider trafik væk. Så man kan gøre noget andet end at lave en drop. Og nu bruger jeg lige en R her, der hedder replace. Og faktisk så starter jeg lige med at lave en flush. Og så skriver vi lige input lan, og så sletter den bare alle regler. Og så kan vi lave en ny en, der hedder reject. Nej, lad os prøve at se, hvordan det ser ud. Jeg tager lige sådan der.
Og så er target blevet ændret til reject. Den står stadigvæk som filtreret. Men nu stopper den med det samme. Og hvorfor gør den det? Det er fordi, at den får en pakke tilbage, hvor den fortæller, at trafikken er blevet afvist. Nu starter jeg lige en TCP-dump op, som er et program, der viser, hvad trafik, der kører ind og ud af sådan en Linux-maskine. Og jeg nøjes med at vise det for interface ETH2, så jeg ikke selv ser den samme netværkstrafik, der bliver brugt til at vise, hvad der sker på skærmen. Den starter jeg der. Så prøver vi lige at lave den igen. Vi tager bare sådan en SSH Black. Og så ser vi, hvad der sker. Det vi ser, det er, at Blue åbner en af sine egne dynamiske porte og laver en forbindelse over til Blacks SSH-port. Black sender derefter en pakke tilbage til Blue, en ICMP-pakke, hvor der står TCP-port SSH unreachable. Så Black fortæller Blue, at porten er lukket. Det er det, Black ikke gør, når at man bare skriver drop. Man har også en tredje mulighed. Og nu viser jeg ved samme lejlighed noget andet. Hvis nu man skriver line numbers til når man skal se regler, så får man linjenummerne. Der er så kun én linje her. Vi kan så erstatte en regel med R for replace. Nu erstatter vi regel nummer 1 med noget andet. Med noget, der hedder reject with. TCP reset. Vi kan lige se den igen. Jeg fjerner lige line numbers og verbose, hvor der kan stå mere på skærmen. Og så står den her med speciel reject with TCP reset. Og det betyder, at den afviser trafikken på en anden måde. Vi starter lige vores TCP dump op igen og laver vores SSH. Den bliver afvist med det samme. Igen ser vi, at Blue åbner en dynamisk port og laver en forbindelse til Blacks SSH-port. Men den her gang, der sender en Black en pakke tilbage til Blue, hvor den lukker TCP-forbindelsen med det samme. Den simulerer dermed en lukket port. Og vi kan lige tage vores endmap frem. Og vi ser, at porten er lukket. På samme måde som hvis vi havde taget en tilfældig anden port. Så på den måde kan man lukke porte på en pæn måde. Fordelen ved at bruge TCP reset er, at det altid virker, selvom nogen har filtreret ICMP-trafik væk. Godt så. Det var blacklisting af en port. Det man ofte gerne vil have, det er det omvendte. Man vil gerne whiteliste, hvilke porte man vil have åbne. Således, så hvis man lige pludselig vil starte en ny service på sin Linux-maskine, eller en anden maskine, som Linux-maskinen agerer firewall for, så skal man skrive specifikt det i sine regler. Så lad os prøve det. Vi starter lige med at flushe alle reglerne.
Og så begynder vi at lave nogle nye. I stedet for at vi blokerer trafikken nu, accepterer vi trafikken. Og lad os se, hvad skete der der? Hov, det var fordi jeg kom til at genbruge en kommando. Nu har jeg jo lavet den der replace, så vi appender i stedet for. Sådan. Og så vil vi gerne gøre det, at alle andre porte er lukket. Så kan vi jo lige igen bruge den her reject with. Og så fjerner vi simpelthen betingelsen af destinationsporten. Så skulle vi gerne have lukket alle indgående TCP-porte, undtagen port 22. Vi ser, hvad der sker. Port 22 er åben. Nu er der så lige det problem her, at det er jo på selv samme, eller det vil se mere man til ud, som hvis IP-tablen selv ikke kører. Så vi tager lige for testens skyld, og så erstatter vi lige den første regel med en anden port. Således at det ser sådan her ud i stedet for. Nu har vi åbnet op for telnet i stedet for. Det er sådan, servicen ikke kører alligevel, men vi ser, om port 22 nu så er lukket i stedet for. Der. Fantastisk. Vi kører den lige tilbage til port 22. Og som man ser her, så flusher jeg ikke bare alle mine regler hele tiden. Jeg erstatter regler kørende. I stedet for, som man ser ofte på internettet, man kører bare en masse regler, og inden da så flusher man. Så det er en anden måde at arbejde med tingene på her. Godt så. Port 22 er åben. Vi kan også lige teste, bare for at vi ikke stoler på den her. Godt så. Men så kommer vi til et problem, jeg nu har skabt. Fordi hvis nu vi prøver SSH til blue, hvad sker der så? Ingenting. Hvordan kan det være? Vi kan endda gå ind på blue her og lige starte en TCP-dump op. Prøver vi igen. Blue, den modtager fint trafikken. Det er sådan, når problemet her, når man laver en TCP-dump, så får man også alle navneopslagene. Men lad os lige prøve at se. Nu prøver jeg lige at trykke Ctrl Break. Men den får en fin pakke for black og blues, hvor den til den SSH-port. Og den sender en fin pakke tilbage til black. Men her ser vi samtidig også problemet. Fordi at black, den åbner jo en tilfældig port for at skabe sin forbindelse. Og blue svarer tilbage på selv samme port. Men den vil jo så ramme reglen, fordi det her, det er ikke port 22. Vi sagde jo lige netop, at hvis destinationsporten er alt andet end port 22, så smider vi trafikken væk. Det er der heldigvis en løsning på. Og det hedder connection tracking. Det betyder, at man har noget, der holder styr på sine forbindelser. Således, at når jeg laver en forbindelse til min SSH, eller laver en SSH-forbindelse til en anden server, så skriver den forbindelse ned, altså de her to ting, destinationsporten, destinations-IP, destinationsport, og hvor den kom fra, altså source, IP og source-port. Og hvis den så får en pakke tilbage på samme forbindelse, så kan vi tillade det. Og lad os prøve det. Så har vi lige at se vores regler her med linjenummer igen. Jeg skal jo indsætte reglen, før jeg smider alt trafikken væk. Så jeg skal indsætte den før regel nummer 22. Nej, regel nummer 2. Lad os prøve at se.
Så i stedet for en replace, så hedder den insert. Og det betyder at indsætte en regel før det, man skriver her. Så man kan altså aldrig skrive 0. Man kan lave skrive 1. Og jeg kan faktisk skrive mine forskellige options i den rækkefølge, jeg har lyst til. Så jeg kan starte med, at jeg skal i hvert fald acceptere trafikken. Og så ved jeg i forvejen, at det hedder, at det, man skal skrive for at have connection tracking. Ej, jeg kan faktisk ikke huske det helt i forvejen. Så lad os lige se, om jeg kan hugge det fra internettet. Fordi det er så godt nok en af de ting, der man lige... Og det stod så tilfældigvis på det her eksempel her med NAT. Så den huggede jeg lige. M, det betyder module. Den loader et modul ind, der hedder state. Og så bruger man en option, der hedder state, der hedder related og established. Det betyder pakker, der matcher enten en relateret forbindelse, eller en allerede etableret forbindelse. Så du giver et eksempel på, at en relateret forbindelse, det kan være? En etableret forbindelse er normalt det returtrafik, som vi ser det normalt. En relateret forbindelse er derimod, hvis man for eksempel bruger aktiv FTP, til dem der kender det, hvor man lige pludselig begynder at bruge en anden port, der ellers ikke havde, der ikke var en del af den forbindelse, man laver. Og der er også i IRC, der bruger det til, når man sender filer til hinanden og sådan. Der er nogle få eksempler på dumme protokoller, som skal have hjælp. Der er også nogle forskellige medieprotokoller og sådan. Så for det meste, så er det kun established, der er relevant. Men hvis nu man har selv samme moduler loadet ind, så... bruger man også den, der hedder relateret. Og lad os se den igen. Vi tager den bare uden verbose og linjenummer. Godt så. Lad os så se, om det virker. Så skulle jeg jo gerne kunne SSH til blue fra black. Det kunne jeg godt. Hvis man sætter verbose på, så ser man også samtidig her i starten, hvor mange pakker, der har matchet en regel. Og det kan være rigtig dejligt til debugging. Vi kan således se, at der er 15 pakker med 1888 bytes, der har accepteret den første regel, som var indgående SSH-trafik. Vi kan også se, at der er 12 pakker, der har matchet den her returtrafikregel. Og til sidst så kan man se, at der er 9 pakker, der er blevet smidt væk. I Linux er det også muligt at se en andre ting. Man kan se de igangværende connections, hvis vi går ind under. Og nu gætter jeg lige, så lad os se, der er sgu en, der hedder connection track der. Her kan man se de igangværende forbindelser med source og destinations IP og source port og også et eller andet sted destination. Lad os lige lukke den der. Der står den. Den ene af de her forbindelser er så også selv samme SSH, som jeg kører i lige her nu. Connection tracking. Det er meget godt, men det er også et problem. Fordi at man har ikke uendelig hukommelse til at huske alle de her forbindelser. Det er normalt ikke så meget et problem her med én maskine her. Men man bruger jo også connection tracking til firewalling, til når man har mange, når en Linux-maskine står som router imellem et netværk, man vil beskytte resten af nettet. Så jeg kommer senere til, hvordan man lige kan tweak lidt på det her og få det til at køre bedre end Windows Defaults. Og så har vi en lille kort pause. Okay, velkommen til anden del af IP Tables introduktion. Nu skal vi se på, hvordan man bruger IP Tables til at lave NAT,
og routing generelt. Lad os prøve at tage et kig på den her setup, jeg har. Det er sådan meget simpelt her. Og B og K står for blå og sort. Og G og R står for grøn og rød. Og I er internettet. Så på den måde har jeg koblet de her fire virtuelle maskiner sammen. Okay. Vi har den røde, som også er vores router. Og så har jeg grøn, som er på sit eget netværk. Og blå og sort, vi har skiftet bekendtskab med, som er på et andet netværk. Og lad os prøve at se. Jeg går ind på grøn her, og så prøver jeg at skrive ping red. Så kan jeg stadigvæk... Nå jo, det kan jeg jo godt. Lige et øjeblik. Jo, jeg kan altid penge. Jeg kan jo lige, som en tilskuer siger, så kan jeg altid penge rød for grøn. Hvad jeg ikke kan penge, det er blå. Se, jeg kan ikke penge blå. Fantastisk. Og det vil vi gerne slå til, og det er bare routing i Linux, så det har egentlig ikke så meget med IP-tables at gøre. Det man gør, det er, at man ekkoer et tal hen i en fil, der hedder IP-forwarding. Til sidst så viser jeg også lige, hvordan man sætter det op, så det virker efter en reboot, som ikke skal... gøre det her hver gang, eller sætte det ind i et script. Sådan, så kan vi pinge det. Men hvis nu vi prøver at pinge internettet, som jeg har kaldt i-net i dag, så kan jeg ikke det. Og det er fordi, at for at kunne snakke ude på internettet, så kan man ikke bruge en lokal IP-adresse. Så skal man bruge en global IP-adresse. I det her tilfælde, så er det alligevel en lokal IP-adresse. Men jeg kunne for eksempel skrive pil.dk. Det kan den ikke, for den kan ikke lave et navneopslag til pil.dk. Af samme sag, så havde jeg lavet den her i-net til at hurtigere teste med. Så det, man er nødt til at gøre, det er, at når trafik går... Man har den her RAT, som både har lokalnettet, to lokalnet og en internetforbindelse. Og hvordan skal man gøre således, at når at pakker går fra lokalnettet ud til internettet, så skal man oversætte den lokale IP-adresse til den globale IP-adresse, Red har, således at når trafikken kommer ud på internettet, og så rammer en eller anden server, så svarer serveren tilbage på den globale IP-adresse, og trafikken ryger tilbage til Red. Fordi den kan jo ikke svare tilbage på en lokal IP-adresse. Det vil den jo ikke nå tilbage på. Der er der en forholdsvis nem måde at gøre. Og nu bevæger vi os ind i det, der egentlig hedder tables i IP-tables. Det er således indtil videre, så har vi kun beskæftiget os med den tabel, der hedder filter, som også er default-tablen. Se, RAID den har ikke nogen regler i filter endnu, og hvis vi nu ikke havde skrevet T-filter, så havde den skrevet det samme. Men der er en anden tabel, der hedder NAT, og den ser vi på nu. Den har noget, der hedder pre-routing og post-routing. Ved samme lejlighed, så går vi lige tilbage til filterreglerne igen. Der var den her, der hed forward. Den rammer alt trafik, der bliver routet. Altså trafik, der ikke går til maskinen eller kommer fra maskinen. Og det er så også vigtigt at vide, at selvom du propper en regel ind i output, for eksempel blokerer trafik til port 25, så gælder den ikke for trafik, der bliver routet ud af maskinen. Fordi det er vores forward-regel. Lige værd at minde om. Men NAT, den har en output-regel, som er, hvis når trafikken selv sender trafik, så er det muligt at også NAT der. NAT står for Network Address Translation, altså man kan oversætte IP-adresser. Men dem vi vil beskæftige os med er præ- og post-routing, som er henholdsvis før og efter man router en pakke, så kan man vælge at gøre ting med trafik.
I det her tilfælde, når vi laver omskriver source-adressen, altså hvor vi kommer fra, laver source-nat, så skal vi lave det i post-routing, fordi at det er efter, at trafikken er blevet routet, at vi vil omskrive adressen. Og det jeg vil gøre, det er, at jeg vil tilføje en regel i post-routing med den betingelse, at hvis trafikken går ud af, og det er -O, ETH3, som er R's interface ud mod verden. Vi kan faktisk lige skrive det på. ETH3. Det er den, den har der. Når trafik går ud af det interface, så skal det nattes. Og der er noget, der hedder masquerade. Der er nemlig flere måder, man kan lave nat på, men den første, vi beskæftiger, er masquerade. Og den gør simpelthen bare det, at når trafikken bliver masqueradet, så bliver den erstattet, bliver source-adressen erstattet med IP-adressen på det interface, trafikken går ud af. Så hvad end IP-adresse der er på ETH3, det er den IP-adresse, netværkstrafikken bliver oversat til. Og det er meget praktisk til, hvis man bruger IP-tables derhjemme på sin DSL-forbindelse, hvor man får en dynamisk IP-adresse hele tiden. Så har man ikke rigtig lyst til at have skrevet sin IP-adresse fast ind i IP-tables. Fordi så skal man til at fedt med at lave sådan nogle ting, så at hver gang, at du får en ny IP-adresse via DHCP, så har man en lille trigger, der sørger for at skrive ens IP-tables regler om. Det er besværligt. Det her det er meget nemmere. Masquerade. Men der er en anden en, der hedder SNAT, jeg vil vise senere, hvor man kan sige, hvilken IP-adresse man vil oversætte til. Lad os prøve at se, om det virker. Den kører jeg af, og vi kan lige læse den med det samme. Og vi sætter lige en verbose på, så vi kan se, hvilket interface det rent faktisk er. Den står her out. Den eneste betingelse er, hvis det kommer ud af ETH3, så skal du masquerade det. Så lad os se. Vi går lige ind på Blue. En eller anden maskine skulle det jo være. Og så prøver vi at skrive ping i net. Så kan vi pinge en IP-adresse, som faktisk er uden for det her test-setup. Det er min test. Måske kan jeg også pinge det rent faktiske internet. Det kunne jeg. Men det er også fordi maskinen selv har, her har internetforbindelse. Det var jo ikke sikkert. Godt så. Nu har vi været forbi sådan de simple ting her, hvordan vi indsætter regler, hvordan vi ændrer regler, hvordan de her forskellige chains virker. Nu vil jeg gerne vise, hvordan man, hvordan vi bruger IP-tables. Nogle setups, der er i drift. Så lad os starte med at se på, hvordan netværket ser ud her på universitetet. Eller rettere sagt for den her afdeling, som hedder elektroniske systemer. Vi starter at kigge på her. Skal vi lige have den ordentligt midt på billedet her. Og hvis vi starter op fra, så har vi det store internet. Og det har vores det her netværk på AU forbindelse til. Netværket på AU er ret stort. Der er mange forskellige afdelinger. Og vi er så en af dem, der hedder IS. Og vi har så en forbindelse til AU's netværk, og derigennem en forbindelse til internettet. I vores afdeling, der har vi lavet et routernet. Vores eget routernet. Hvor vi har nogle forskellige router på. Med forskellige opgaver. Og en netbox. De fleste af vores router er Cisco switche. Layer 3 switche, som kan route og lave simpel filtrering. Og så er det også det. I starten, der havde vi slet ikke NAT, så der var det meget simpelt, at vores router var sat op, så de snakkede routerprotokoller internt, og hvis der var nogen internt, hvis trafik skulle til nogen internt, så sendte de det bare direkte.
Og ellers så alt andet default gateway, det var op til AU, fordi så var det jo enten på AU's netværk eller internettet. Så senere, så ville vi gerne have NAT, men vi vil gerne, den typiske måde at lave NAT på i sådan en firmaløsning, det er, at så vil man placere en eller anden NAT-boks lige her i linket mellem AAU og vores eget net. Men hvis kassen den så gik ned, ja, så ville vi miste hele vores internetforbindelse. Også vores globale IP-adresser. De ville også miste det. Og det skal jo siges, at man vil jo kun nat, når det er nødvendigt. Fordi at, lad os sige, at vi kommer til at nat vores globale IP-adresser. Det vil ikke være godt, fordi så laver man en eller anden forbindelse til vores webserver på en global IP-adresse, og så svaret tilbage, det bliver så nattet om til en anden IP-adresse. Det vil nok ikke virke. Eller værste fald, så vil det virke halvt. Så det vi gør i stedet for, det er, at vi på routernettet har sat en Linux-kasse, der laver nat. Og den router, der router de globale IP-adresser, den gør bare det samme som altid. Routerprotokoller internt og alt andet, det skal opad. Så har vi sådan så har vi på universitetet nogle adresser, der kan bruges lokalt. Der kan routes lokalt, også for AU globale adresser. Vi kan lige starte med at se dem faktisk. AU har 3 blokke af globale IP-adresser. Så har vi 2 blokke af IP-adresser, der skal routes lokalt inden for AU. De bliver allokeret, således at der er styr på det. Og så har vi en bunke lokale adresser, alle dem, der starter med 10. Dem skal man ikke have allokeret, dem kan man bare bruge til inden for de enkelte afdelinger, som det passer ind. Så det vil sige, at en maskine, der har den her globale IP-adresse, skal kunne kontakte de her lokale adresser. Den skal kunne pinge de her 2 direkte fra den her. Ikke noget nat eller noget. Og den anden vej. Så vi har sådan en lille internet inde i vores inde på AU. Godt så. Så tilbage til de lokale her. Skal vi lige have den centreret. Det vi så har gjort, det er fra sådan en lokal router her, den bruger igen routerprotokoller til noget internt. Så har den bagefter i sin route-tabel, der er prioriteret senere, hvis det ikke kunne lykkes lokalt, så tager den sin route-tabel, hvor der står de her 6 adresser, vi så før, de 3 globale og de 3 lokale, og sender derhen. Så alt trafik med lokale adresser, der ikke var internt i AU's netværk, ryger til AU og så videre, hvor den nu skal hen. Også de globale. Og hvis det ikke er nogen af de her AU-adresser, der skal rulles inden for AU, så er det den default gateway af natboksen. Så alle andre IP-adresser på internettet ryger til natboksen. Og på den måde, så laver vi kun nat på IP-adresser, der skal have nat. Fordi natboksen modtager det så, oversætter lokaladressen til en global adresse, og sender det videre ud på internettet. Vi har så også en tredje router, vi kalder ESLocal. Den router de her adresser med 10 adresser, fordi den nøjes med at bruge routerprotokoller til at se, om den kan snakke med nogen internt direkte, og ellers så sender den det til natboksen. Fordi den skal også nattes, selvom det er inden for EU's netværk. Det er meget godt. Men jeg kan godt lide at lave ekstra kvariesikring, for hvis nu at alle de her rute-tabeller ikke var lavet rigtigt, skulle der ske en fejl. Så derfor så har natboksen også styr på, om trafikken skal nattes eller bare skal rutes. Og det bliver til lidt en lille smule komplicerede regler. Men det gør det jo også interessant at vise. Så, jeg er logget ind på den her. En server i produktion, så forvent ikke, at jeg laver nogen ændringer. Vi kan lige starte med at lave en list.
Og vi har ikke tænkt os at lave navneopslag, så derfor laver vi N. Og der er nok en del, så jeg piper den også lige ind i en list, så vi kan bladre. Og der står en masse, men lad mig starte med at sige, at input og output-chainen, de er tomme. Fordi at det eneste, den her kører her services, det er NSSH-dæmonen, og det skulle jeg mene, vi kan holde sikkert. Så den kører ikke nogen firewall for sig selv. Så alting sker i forward-chainen. Så hvis vi ser her, så starter jeg med nogle regler. Der var to lokale ranges af adresser, som ikke skulle nattes, når den gik til andre lokale adresser eller AU globale adresser. Og så var der 10'er rangen, som bare altid skulle nattes. Og det kan man se her. Vi starter med 6 regler, der siger henholdsvis den ene range til alle de her lokale adresser, og der er target altid accept. Og det betyder, at så bliver det bare routet. Eller det betyder, at så hopper den ud. Den starter med at teste for ovenaf, og så går den videre, indtil den matcher en regel. Og hvis den matcher accept, så router den det bare. Og det samme ser vi her for den næste range. 10'eren er slet ikke specificeret, fordi at lige efter, så laver nogle regler for, at hvis det kommer fra lokale adresser, så går jeg videre over til en anden chain, der hedder Forward SNAT. Godt så. Og læg mærke til default policy. Det er accept, så det betyder, at hvis det ikke matcher nogen af de her regler, hvis du for eksempel kom fra en global adresse, så bliver det også bare routet. Lad os gå ned og se den her Forward SNAT, hvad der sker i den. Og vi kommer lige forbi nogle ting, som vi ikke skal se så meget af endnu. Lad os se. Der står den øverst. Forward SNAT. Vi starter med en simpel regel. Der siger reject, hvis destinationsporten er port 25. Og jeg er så flink at gøre det med en TCP reset. Og det er fordi, at vi vil aldrig natte port 25 trafik ud på internettet. Det er det, hvad mange internetudbydere har gjort, at det ikke er muligt at lave forbindelser til port 25. Og det er simpelthen for at undgå spam, at vi selv bliver en spam host. Hvis folk skal sende mail, så kan de bruge vores egen SMTP-server, eller hvis de bruger en SMTP-server ude i byen, så skal det være på submission-porten, som det hedder, som er en anden port end port 25. Man kan ikke sende mail direkte til mailservere fra vores netværk. Så er der bagefter to regler, som bare altid bliver matchet. Der er ikke nogen betingelser for. Og den hedder henholdsvis forward tracker check og forward bad host check. Lad os starte med at se på den første regel her, der hedder forward tracker check. Det er fordi, jeg har lavet et system, der holder styr på, at hvis nogen åbner en BitTorrent klient og laver en forbindelse til en tracker, så bliver det detekteret, og de så får så blokeret hele deres internetforbindelse i 20 minutter. Og det gjorde på den her måde med, at jeg har en chain, der hedder Forward Tracker Check, og i den der har jeg en bunke IP-adresser på alle de forskellige tracker, som er meget populære. Jeg har et andet script, der sørger for at fylde den her liste op. Det her det er meget praktisk, at det er en separat chain, fordi det betyder, at jeg bare kan flush den og fylde den op igen. Jeg skal ikke sidde og fedt med i mine scripts. Altså, jeg kunne for eksempel bare have indsat dem videre her i Forward SNAT, men så skulle jeg sidde og fedt med, at når jeg flushede chainen, så skulle jeg sørge for at indsætte den her regel her først, og sådan nogle ting. Og det, man vil egentlig gerne have separeret, hvad der er ens program, og hvad der er ens IP-table setup. Så derfor er den i en separat chain. Og hvis den matcher nogle af de her regler, så går den videre til Forward Tracker Lock. Og den ser vi hernede. Og Forward Tracker Lock er simpelthen det, at den læser de første 256 bytes. Og hvis de indeholder den her streng, som er markeret her nu, så matcher reglen.
Og bemærk, at jeg kun kører det her for IP-adresser, som er blevet matchet her i forward tracker log, og det er således bliver ikke kørt for alt netværkstrafik, så det er også noget med belastning at gøre. Er der nogle af de her trackere, der vil være TLS, som er ikke umiddelbart kan lave sådan et match? Der er altså en, der spørger, om nogle af trackerne kører TLS, altså kryptering. Jeg tror mere, de kører HTTPS, altså SSL. Formålet her, det er ikke at forhindre folk i at køre BitTorrent, fordi at med de studerende, vi har her, så håber jeg, at de kan finde ud af at komme udenom det. Ellers så er det sgu for dårligt. Formålet det er, at hvis nogen tager en eller anden PC med, fra de har brugt derhjemme, hvor at de nu er i gang med at downloade Avatar 2, og så tager den her ud, så kunne det jo godt være, at de ikke havde tænkt sig, at Avatar 2 skulle deles ud til hele verden med en gigabit-forbindelse. Og de ligesom skulle være ansvarlige for flere hundrede kopier af det. Så hvis de gerne vil det, så skal de selv gøre noget aktivt for det. Hvor det her system sørger for lige at minde dem om, at de skal lukke deres Torrent-klient. Vi går så... Trafikken matcher så forward tracker log, hvis nogen af de her IP trafikken går til nogle af de her IP-adresser. Hvad sker der så i forward tracker log? Der er der kun en enkelt regel, hvor at vi matcher på, at der står announce info hash. Og grunden til, at jeg har lavet det her ekstra check, og ikke bare slår folk i hovedet lige så snart de kontakter en tracker, det er fordi trackeren, nogle tracker, de kører også almindelige hjemmesider. Der er for eksempel nogen, der bruger nogle af Googles serverpools. Så derfor så er der nogle gange noget legitim trafik imellem. Så derfor så laver jeg det her ekstra check. Sådan en string match, den koster lidt CPU-kraft, går jeg ud fra. Jeg er ikke målt på det. Men derfor er det også samtidig en god idé, at jeg lige netop tjekker på IP-adressen først, og kun laver det her string match, når trafikken går til en af de her IP-adresser fra en tracker. Okay, og hvis det matcher, så går vi videre til den næste, der hedder forward tracker log match. Og i den, der har vi en log og en drop-regel. Og log-reglen, der er der en condition mere på, der kun matcher én gang i minuttet. Og det er således, at min log-fil ikke bliver fyldt op. Jeg har kun behov for at vide, at folk de kontakter en tracker én gang i minuttet. Altså om de kontaktede en eller 700, det er for mig ligegyldigt. Bare at de har kontaktet en. Det vil så sige, at hvis der kommer flere pakker inden for et minut, så matcher den her regel ikke. Det skal så siges, at uanset hvad for en log-regel, så går trafikken videre. Og der det næste, jeg gør, det er bare at droppe og smide pakken væk. Og det gør jeg i håb om, at så forsøger de nok at connecte til trackeren nogle flere gange, og så bliver det ved med at holde sig opdateret. Således bliver jeg ved med at holde forbindelsen slukket, så længe deres Torrent-klient er åben. Den her log-regel her, den kan bruges til... Eller ikke log-reglen. Jeg mener, den her limit, den kan også bruges til andre ting. Altså, hvis nu, at man har sådan et betalingsnetværk, hvor det er meningen, at folk de skal betale, før de får internet, men den samtidig også har DNS, så kunne jo nogen være så snedige at prøve at lave en eller anden tunnel, hvor de tunneler igennem DNS-trafik, også selvom det er mega ineffektiv. Og så kan man jo sætte sådan en begrænsning på, at de kan kun lave sådan... en DNS-forspørgelse lige i sekundet, og så med en burst på 100, eller whatever, der sådan lige giver mening for legitim trafik. Og så derefter, så kan man smide alt pakker væk, eller man kan lave, at så den næste regel, det er sådan en log, at hvis det, og så blokerer man dem helt, og går hen og sparker dem, eller et eller andet. Godt så. Så har vi også, det var så, hvis den havde kørt igennem forward tracker check, og så har jeg en, der hedder forward tracker block check, ja, og den vil jeg så have fyldt op med maskiner, som har ramt den her log-regel. Det vil sige, at jeg har et andet program, der samler logsene ind og propper reglen ind. Og hvis den matchede, så vil den gå videre til block, hvor jeg rejecter
med ICMP Net Prohibited. Man kan nemlig selv bestemme, hvad man vil sende tilbage med ICMP, eller deres 7 valgmuligheder efter standarden. Men så man kan være lidt mere beskrivende i de fejlmeddelelser, man sender tilbage. Godt så. Vi har kun set på filterreglen nu. Så det her, vi har ikke nattet noget endnu. Det her, det er bare filtrering. Lad os prøve at se på nattabellen. Jeg har de samme regler igen. Jeg er desværre nødt til at skrive dem en gang for hver af de her chains her. Og hvis vi starter med at se på post-routing, altså hvad der skal ske med trafik efter det er blevet routet, så har vi en her igen, samme regler her, og så matcher den post-routing SNAT, hvis det rent faktisk skal nattes. Og vi har den her, post-routing SNAT. Og der står en masse regler her, og det skal siges, at vi har en blok af 16 IP-adresser, vi fordeler vores NAT-forbindelse ud af med. Og således, at der kun er en 16-dels sandsynlighed for, at der er to, der sidder ved siden af hinanden, der har samme IP-adresse. Og grunden til, at vi gør det, det er jo fordi, at man deler den samme identitet ude på internettet igennem NAT. For eksempel, at hvis nogen er gået ind på gratis DNS og har tastet sit password forkert 3 gange, så bliver man blokeret i mega lang tid. Og hvis man nu sidder bag NAT, så betyder det jo så, at alle bag den NAT er blokeret. Og ved at så have 16 IP-adresser for fordele sine NAT-forbindelser ud af, så er det således kun en 16. del, man har blokeret for. Så det er jo godt. Jeg bruger, i stedet for Masquerade, så bruger jeg SNAT, fordi her kan vi sige, hvilken IP-adresse vi vil bruge. Og hvis vi ser på den første regel her, så er det, at den laver natting til den her IP-adresse. Altså, den erstatter den lokale IP-adresse, pakken har med den her globale. Og for TCP og UDP-trafik, så specificerer jeg også, at den skal bruge den her port range. Den her port range, den skal bruges til dynamiske porte. Ifølge IANA, som har en standard for, hvad portnummer skal bruges til hvad, så den her port range, den kan bruges til dynamiske porte og til ikke registrerede services, hvis man laver en eller anden service selv. Vi flækker et program frem, eller laver en netcat eller sådan noget, så er det meningen, at man skal bruge den her range. Det er den sidste fjerdedel af IP-rangen, eller af port-rangen. Og så altså, den første 3/4 af port-rangen, den bruges så til registreret portene. Og hvis nu, at alle fulgte den her standard, så var det faktisk også nemt at lave den her blacklisting af porte, uden at skulle bruge connection tracking. Fordi så kunne man jo bare sige, at porte, de første 3/4 af porte, de er bare blokeret, og de næste er åben, og således så kan man jo ikke køre en service, i hvert fald en registreret service, men man kan stadigvæk lave forbindelser ud af og bruge de her dynamiske porte. Desværre så bruger Linux ikke den per default. Jeg fortæller så senere, hvordan vi kan få Linux til at gøre det her per default, så man kan slippe for at bruge connection tracking, hvis man gerne vil det. Hernede af, der ser vi så de her 16 IP-adresser, jeg har her, globale IP-adresser fra henholdsvis 16 til 31. Og dem vil jeg gerne have fordelt ud for mine forskellige forbindelser. Det er sådan, at man med den her target SNAT også kan specificere en pool af IP-adresser. Så jeg kunne godt sige fra 16 til 31 her. Men desværre så virker det ikke så godt, fordi at det betyder, at hver connection får en tilfældig af de her IP-adresser. Og det betyder altså, at samme klient, der kontakter en server, gør det jo lige pludselig fra 16 forskellige IP-adresser. Og det er selvfølgelig meget rart til Rapid Share, der sådan begrænset af en for, hvor mange connections, eller hvor mange downloads man må lave. Jeg er ikke lige ekspert i Rapid Share, det har jeg en kollega, der testet det for mig. Men det var jo ikke lige det, vi ville. Og så var der en nyere version
af IP-table, som havde en options, hvor at den kunne sørge for at holde styr på det her. Men så skulle man jo til at køre med en nyere kerne og sådan kompilere vores egen kerne. Og det, hvis jeg kunne undgå det, så ville jeg jo meget gerne det, sådan at man bare kan opdatere systemet med de her standard ting, der er. Så i stedet for, så, så laver jeg nogle forskellige regler, der matcher på source-adressen og fordeler dem ud derfra. Og for det, der bruger jeg nogle snedige netmasks. Og dem vil jeg gerne fortælle lidt mere om, fordi de er så faktisk ret snedige. Nu tager jeg lige en tilfældig. Ikke helt så tilfældig, men det er sådan en anden sag. Her står den her. Det er jo ikke sådan en netmask, man ser hver dag. 0.0.0.10/0.0.0.15. Hvad er det? Det er da noget mærkeligt noget. Jeg kan starte med at fortælle, hvad den gør. Den siger for eksempel, at hvis din IP-adresse slutter på 26, så får du IP-adresse 26. Det er også således, at hvis vi tager en anden en her, hvis din IP-adresse slutter med 31, så får du også IP-adresse 31. Men efter, jeg havde jo ikke 256 global IP-adresse, så det er også således, at hvis din IP-adresse slutter på 32, så starter den lige forfra og giver dig 16 i stedet for. Og hvordan gør den det? Altså, jeg kunne selvfølgelig bare have... Nej, men det vil jeg lige vise senere. Lad os se. Vi har... Så jeg giver lige et kursus i Netmask, fordi at der, det er der desværre ikke ret mange, eller det er der mange, der ikke har forstået. Så lad os prøve at tage et kig på Netmask. Hvad er det egentlig for noget? Det er den der, der bare skal være 3 gange 255 og så 0. Det er jo en Netmask. Men hvorfor skal den det? Hvis vi ser her, og lige 2 sekunder, og den skal også lige være lige, siger min kameramand. Jup. Sådan der. Lad os se. Den her kender de fleste. Det er jo det, ens hjemmeroute kører på. 192.168.1.0 3x255.0. Til dem, der ved en lille smule mere om netværk, så det også, har det også navnet /24. Men sådan en maskine, den fungerer binært, så lad os starte med at prøve at kigge på tingene. Binært. Det her, det er IP, selv samme IP-adresse, eller netværksadresse, skrevet binært. Og lad os lige se netmasken skrevet binært. En masse ettaller, det er 255, det er 8 ettaller. Og 0, det er så 8 nuller. Og hvis man lige kan gange 8 med 3, så giver det 24. Og det er derfor, det hedder en /24. Det er fordi, det er simpelthen antallet af ettaller. Og det er den måde, man normalt inddeler netværk med. Det er altid en række af ettaller. I hvert fald, når det er i hvert fald nogen, der er ens lokale netværk. Og det er jo det, den bliver brugt til. Fordi at det så bliver til, det er jo, at alle, det bruges til at sige, om netværkstrafik, skal det enten, er det inden for mit lokale netværk, og så skal jeg sende direkte til maskinen, eller er det uden for mit lokale netværk, så skal jeg sende til routeren. Det er det, netværksmask typisk bliver brugt til. Og her ser vi, hvordan computeren ser det. Den ser de sidste 8 bits som wildcards, og... Så længe at den IP-adresse, den sender til, matcher de 3 første, altså når vi humanoider ser det her, hvis den starter med det første her, så ved den, det er inden for dens netværk, og derfor så skal den ikke route det. Det er det samme, vi kan bruge i IP-tables til at beskrive en range af IP-adresser, sådan at, som jeg også gjorde med at beskrive, hvad for nogen, der var lokale, og hvad for nogen, der var globale IP-adresser, og lokale inden for AU. Lad os prøve at se den næste, for at lige fortsætte vores kursus her.
Her for eksempel 10'er-rangen, der beskrives som 10, og så punktum 0, punktum 0, punktum 0, og så 255 og 3 nuller. Og det ved vi jo godt, at alle IP-adresser, der starter med 10, de er lokale, og dem kan man bruge, som man har lyst til. Og det kan også beskrives som bare 10/8. Man behøver nemlig ikke at skrive 3 gange punktum 0, i hvert fald nogle steder. Det skal siges, at nogle programmer, de vil have pine død, have de 3 gange 0, og andre vil ikke. Det er lidt irriterende. Og for at være pædagogiske, så viser jeg det samme igen. Her er den binært. Og her er den her netmasken. Og her ser vi så, at fordi at det bare er alle, der starter med 10, så det, står der kun 255 en gang. Og her ser vi den med netmasken. Altså alle IP-adresser, der starter med 10, matcher den her. Godt så. Men lad os se. Så langt så godt. Det er sådan, det fungerer, når man laver netværk. Fordi netværk, de skal have en range, en uafbrudt range. Man starter for en IP-adresse og går videre, slutter ved en anden, og der er ikke nogen huller imellem og sådan. Men nu bruger vi det jo til netværksfiltrering, så derfor så må vi meget mere. Så lad os lige prøve at se, lave sådan en sjov her. Nu ser vi den her. Og hvis man ser på det øverste eksempel, eller eksemplet lige ovenover, så kan vi jo næsten gætte, hvad det her er. Den her matcher alle IP-adresser, der starter dem, eller, nej, der slutter på 10. Og vi kan lige hurtigt bare se dem. Og det kunne jeg jo bruge til at fordele mine 16 IP-adresser ud med. Jeg kunne jo skrive 256 regler gange 3, fordi at jeg skriver 3 regler for hver af dem. Så de her 768 regler, ja, det vil i hvert fald være irriterende at se på, og det vil også koste en lille smule mere CPU-kraft. Så lad os nu prøve at se, hvad man kan, hvis man er en high til IP-tables eller netmask. Så laver vi den her 10/15. Og for at forstå den, så skal vi se den binære. Det var så adressen, den var som den var før. Og så ser vi den binære. 15, det er 4 ettaller til sidst. Og det betyder, at nu matcher vi kun på de 4 sidste bits af en source adresse, når det kommer fra. Og så kommer der en lille smule mere matematik på, end folkeskolen giver. Det betyder, at hvis man tager det sidste IP-adressen og laver modulus af 16, og hvis det så er lige med det, 10 der, så passer det. Og til dem, der ikke ved, hvad modulus betyder, så er det resten. At hvis vi for eksempel tager, lad os tage et tal som 26, og dividerer med det med 16, så giver det 1, et eller andet. Men modulus, det betyder, at hvis nu vi bare bliver ved med at trække 16 fra, indtil vi ikke kan trække 16 fra, uden at det bliver negativt. Og med 26, så kan vi trække 16 fra en gang, så bliver det 10. Og så matcher den. Og vi kan lige se på skærmen her, jeg har den lige her, at den matcher også på min IP-adresse 26 herover. Jeg kunne jo så også have byttet dem rundt, som det passede mig, men jeg synes godt nok, for at det er nemme, så har jeg dem i rækkefølgen her. Og det betyder, at lige netop for den der range fra 16 til 31, hvis man har det til sidst i sin IP-adresse, så passer det også lige over med, at så får man også en IP-adresse, der slutter med det. Godt så. Vi er ikke helt færdige med den her natkasse, fordi at jeg blokerer som sagt trafikken, når at folk kontakter en tracker. Men jeg er også så flink at fortælle dem, at de skal stoppe deres tracker. Så lad os lige prøve at se. Det er fordi, jeg har min pre-routing-regel, og der er der en condition, der hedder pre-routing SNAT. Og det er fordi, jeg skal til at lave destination natting, kan jeg så fortælle. Og den skal proppes ind i pre-routing-reglen. Destination natting betyder, at du laver om på omskriver destinationen, hvor pakken skal gå hen. Og fordi du laver destinationen om, så skal du gøre det, før du router.
Godt så, den står lige i bunden, så der hopper jeg ned. Den står hernede. Og der er bare et enkelt match, der siger, hvis det, hvis det er et bad host check. Og der står så ikke nogen i nu. Men hvis nu det havde, vi havde haft en, så havde den matchet den her. Og der laver den. Der er en condition på, at hvis det er trafik til port 80, så laver, omskriver vi destinationen til den her IP-adresse i stedet for den her port. Så altså, hvis der er trafik, der skal nattes, og det kommer fra en host, der har kørt en BitTorrent client, og det er til en webserverport, så omdirigerer jeg trafikken til en anden IP-adresse, en anden port. Og jeg kan fortælle, at på den her port, der kører der en simpel service, der smider det samme i hovedet hver eneste gang. Og det er det, der hedder en, det er en HTTP-trafik, hvor man får en temporarily moved, altså midlertidigt flyttet, og så til en anden, til en anden IP-adresse. Og grunden til, at jeg gør det, det er fordi, at når nogen, for eksempel DR.dk, og de er i den her blok, og de er blevet blokeret, så ser det ud for, fra dem af, for altså for dem, der kontakter internettet, at de bliver, at DR.dk svarer tilbage, at de er lige midlertidigt flyttet et andet sted hen. Og det er fordi, man, her, man har ikke lyst til at cache. Cache noget forkert. Og det undgår man ved at lave sådan en midlertidig flyttet. Så nu har jeg pastet det her op i min adressebar, hvor jeg har den her IP-adresse, den her port. Og nu ved jeg ikke, om man kan se det, men porten er 1333, og når jeg trykker enter her, så skulle den gerne blive omskrevet til 37 i stedet for. Og det er jo fordi, at det her kunne være DR.dk eller en hvilken som helst webserver, og den omskriver til en anden. Og det gjorde den så. Og så får folk den her side her med, at deres internetadgang er blokeret. Og så får jeg forhåbentlig meget mindre support. Fordi at, så kommer der ikke nogen op og siger, hvorfor virker internettet ikke? Og så skal man fortælle dem bagefter, hvorfor. Her så finder de nok ud af det selv, og så får de lukket deres Torrent-klient, og så snakker vi ikke mere om det. Godt så. Så det var vores natbox. Vi bruger det også til filtrering af, af globale IP-adresser, vi giver til studerendes forskellige projekter. Det er sådan, at de kan få en server hostet enten virtuel eller fysisk, og den får en global IP-adresse. Men der vil vi gerne sådan forhindre, hvor galt det kan gå for dem. Så der er to ting, der sker. Det ene det er, at, at der kun er de porte åbne, som de beder om. Og det andet det er, at serveren kan ikke kontakte en AU-lokal adresse. Men det omvendt kan godt lade sig gøre. Det er sådan en slags omvendt firewall, hvor, at, hvor man beskytter netværket mod, mod de her studerendes maskiner med globale IP-adresser. Lad os prøve at se på den. Og igen, så er der ikke noget filter for serveren selv, altså input og output, de er bare tomme. Der er så en forward chain, og jeg kan lige se med det samme, at jeg er nødt til lige netop for den her, sådan at det giver mening, fordi der gælder interfacene nemlig. Der er nemlig, at hvis det går ind af ETH1, som er på det her hosting net, så ryger det i den her regel, og hvis det går ud, så ryger det i den her regel. På den måde så har jeg allerede splittet trafik, der bliver rutet ud i de her to regler. Så jeg ikke behøver at skrive det igen på hver eneste regel. Og det er både nemmere at administrere, og det er også bedre for CPU-mæssigt. Nu fjerner jeg lige V igen, fordi at det var det eneste sted, det var relevant. Og så er min skærm lidt bredere. Og lad os starte med, at vi tager en tilfældig en ind. Coming, skal vi tage den først lige et øjeblik? Jeg skal lige huske, hvad vej det vender. Incoming, det betyder trafik, der går ind i routeren. Jeg har kopieret Cisco standard med, at jeg altid tager udgangspunkt i den maskine, der router.
Så jeg tror, det mest interessante, det er at se trafik, der går fra routeren og ud til de host, fordi det er der, vi laver noget portfiltrering og sådan noget. Og den hedder altså hostingnet O ud til hostingnettet. Lad os prøve at hoppe ned til den. Ja. Ja. Jo. Jo. Jeg har lige en tilskuer, vil gerne lige have det ridset op, hvordan det ser ud. Vi ser lige igen på vores netværkstegning her. Den er ikke skrevet på her, men hosting gatewayen, den sidder altså direkte på vores routernet. Så det var en af de ikke Cisco ting, der sad på. Så den sidder på samme sted som netboxen og de andre router her. Så vi bruger ikke kun Cisco og den her natbox på vores routernet. Og grunden til, at vi bruger den her hosting gateway, det er fordi, vi vil gerne lave filtrering med connection tracking. Det er det, vores Cisco switcher til kun 20, 30, 40.000, de kan ikke. Der har vi været lidt for nære af. Så der bruger vi så i stedet for en gratis Linux. Og med gratis, der er det også helt gratis, fordi at vi kører det i vores VMware setup, som har masser af CPU-kraft til at gøre det. Så det har kun kostet vores egen tid. Og den er inden for det offentlige gratis. Så. Jeg har splittet det op i en helves masse change her, hvor jeg starter med at kun matche IP-adressen. Igen, det er mere effektivt, og det er nemmere at læse bagefter. Så jeg har simpelthen en chain for trafik til hver IP-adresse. Og lad os bare se den første og bedste, fordi det er sådan typisk en her. Det er en outgoing, igen, altså trafik til den her host fra vores Linux-router. Og der har vi specificeret tre porte. 2280 og 443, altså SSH, HTTP og HTTPS, det er tilladt. Og så står der ikke mere end det. Og det vil så betyde, at hvis det ikke var noget af det, hvis det var det her trafik, noget af det, så bliver det bare accepteret. Hvis det ikke gør, så hopper den tilbage ud af den her chain og tilbage, og så kører videre. Og den vil selvfølgelig ikke matche nogen af de andre IP-adresser. Og så rammer den til sidst ned på hostingnet default. Der havde jeg før i tiden, så der altid stod hostingnet default i slutningen af hver regel, men det var sgu noget træls at administrere. Det er noget nemmere det her, hvor man bare kan sætte det ind. Og skulle jeg senere gøre sådan, at det er et program, der gør det i stedet for, så gør det også noget nemmere. Så lad os lige prøve at se, hvad der sker, hvis det ikke var nogen af de her tre porte her. Så skal vi lige finde den her hostingnet default. Og på den måde, det er sorteret, så tror jeg sgu nok, det er i bunden. Så lad os prøve at gå i bunden. Nej, men så må det jo være i toppen. Okay, det var ikke lige til at vide, det blev åbenbart sorteret sidst. Godt så. Og det var ikke incoming, det var outgoing trafik, vi skulle se på. Skal jeg nok holde stille der. Og der har jeg sådan, at hvis det... Hvad søren har jeg så lavet der? Skal jeg lige huske. Jeg har en enkelt backup-maskine, der lige altid kan kontakte netværket. Sådan at den altid kan tage backup af hostene, så jeg ikke skal gå ind og skrive det i hver eneste host. Så er et administrationsnet, hvor vi kan altid lige kontakte fra. Og så har vi de interessante ting her. ICMP, og ikke bare hvad som helst ICMP, men ICMP type 8, som er ping, det er altid tilladt. Man kan altid pinge en host. Det føler vi altså ikke behov for at fjerne. Og så har vi... har vi det, at vi selvfølgelig tillader returtrafik. Det var lige den vigtige. Og så alt andet, det er sådan en unconditional regel her til sidst. Det smider vi væk med ICMP port unreachable. Godt så. Samme lejlighed kan man se, at jeg lige har lavet to andre default regler efter, om en service skal være ubegrænset åbent inden for AU eller EES. Så kan jeg bare ændre det og genbruge samme regel. Så hvis der er flere hosts, der skal være åben inden for ES, så bruger jeg bare den her default-regel til sidst, i stedet for at skulle skrive det flere gange. Godt så. Lad os lige prøve at se på den her omvendte firewall. Det er nemlig den
default incoming trafik, og det er altså trafik fra en host på hostingnettet og ind i vores router. Så det er når maskiner sender til nettet, eller hvorhen det er, når de sender trafik. Og hvis det ikke har matchet nogle af de her host-specifikke regler, så går vi i gang med den her. Og det første, det er, at vi altid tillader etablerede forbindelser. Bagefter, så har vi en bunke forskellige net, som er interne for AAU. Som altid er lukket. Og så til sidst, så har vi port 25, som er tilladt. Først lige er tilladt til der, hvor vores SNMP-server måske er. Vores globale IP-adresse, hvor den er. Og så ellers alt andet, der bliver rejected. Igen for, at hvis man skal spamme, så skal man sgu gøre det igennem vores SNMP-server, hvor vi kan sætte... Ja, SMTP. Jeg bytter det rundt med... Ja, med SNMP og SMTP. Ja. Mail! Hvis man vil sende mail, så skal man bruge vores mailserver, hvor vi så kan sætte nogle begrænsninger på, hvor meget man må spamme og sådan. Det kunne man jo også gøre med IPTV, men altså, så ville det ikke være antallet af mail, så ville det være antallet af pakker. Så hvis man sendte en stor mail, så kunne man kun sende en af sådan en slags. Eller måske en halv. Så det er nok bedre at gøre på den måde. Jeg kan lige se, at jeg faktisk har gjort det lidt ineffektivt. Fordi hvis man ser, så har jeg skrevet alle IP-adresserne to gange, fordi jeg henholdsvis gør noget specifikt for TCP og så noget for alt andet. Det er fordi, jeg kan kun bruge den her TCP-reset på TCP-trafik. Så derfor så laver jeg en regel, der først matcher TCP-trafik, laver en TCP-reset, og derefter alt andet med ICMP unreachable. Og der kunne jeg jo i stedet for bare have lavet en destination, eller et target i stedet for reject, så lave en ny, der hedder reject nice, for eksempel. Og så laver alle de her, de skulle reject nice, og så inde i den reject nice, der tager man først TCP-trafik og blokerer på den flinke TCP-reset-måde, og så bagefter blokerer alt andet. Godt så! Det var det, men vi skal lige slutte af med en reklame for iptables.dk. Og jeg kan faktisk ikke slutte helt af, fordi der er noget, jeg lige skal have fortalt. Herinde på iptables.dk, der har jeg lavet sådan en lille wiki. Den er meget lille lige nu, men i den der er der også, hvordan man laver en permanent setup, så ens iptables opsætning virker efter en reboot. Der er også, hvordan man lige tweaker, så NAT virker bedre, så den husker sine forbindelser længere. Og det samme med, altså, at connection tracking virker bedre. Man skal huske, at NAT og det, der hedder stateful firewall, at man husker returtrafik, begge bruger noget, der hedder connection tracking. Og det er som udgangspunkt ikke så godt i Linux, men ved at ændre nogle værdier, så kan man få det til at være lidt bedre. Kræver det ikke en fartemasse ramme? Og der bliver spurgt til, hvor mange ressourcer IPTables sådan bruger. Det kræver lidt RAM. I hvert fald nok til, at de her små discount-router nogle gange har et problem med det. Dem, man har derhjemme, når man prøver at køre noget peer-to-peer. Men altså, jeg vil tro, at hvis du har 32 megabyte RAM, så er det rigeligt. Men det er stadigvæk et problem, hvis man nu kun har brugt to i den her Kina-kasse. Men som sagt, der er sådan en fil, der hedder etc/syskonf, man kan ændre. Og der kan man sætte i, at den altid skal route, hvis nu at det er en maskine, der rent faktisk skal route. Det skal man lige have styr på. Hvis det ikke var meningen, at den skal route, så skal man nok ikke slå det til. Så kan man hæve timeouten på UDP, og man kan bruge noget mere RAM, så den kan huske nogle flere forbindelser. Og så var der lige den der med, at man kan få Linux til at rent faktisk bruge den der standardiserede port range. Så er der også nogle moduler, man kan load. Den mest interessante er den her, der hedder Connection Track FTP. Hvis man loader den, så holder den styr på FTP-forbindelser, således at man kan bruge aktiv FTP fra en nattet forbindelse. Du nævnte port ranges.
er det kun Linux, der har et problem med dem? Der er en, der spørger, om det kun er Linux, der har et problem med de her port ranges. Og nej, det er rigtigt, at XP... jeg ved ikke om Mac'en, men jeg ved i hvert fald, at Elder og BSD har det. Men Vista og Windows 7, de har ikke. De bruger den der rigtige port range. Men altså, det er jo kun et problem for sådan nogen som mig, som gerne vil kunne lave en firewall uden at bruge state, fordi at det kan vores Linux eller vores Cisco bokse, de kan jo ikke lave de her connection tracking. Så der ville det jo være meget rart, hvis bare alle brugte det, fordi så kunne man jo lave noget smartere. Hvis man så sætter filtreringen op, hvor den sender TCP reset ud, vil maskinen så ikke forsøge igen og igen at åbne for den? Der er en, der spørger, om maskinen vil forsøge igen og igen, når man sender en TCP reset tilbage. Og nej, det vil den i hvert fald aldrig. Når man sender en TCP reset tilbage, når man prøver at lave en SSH, som jeg gjorde her i starten, så stopper den lige der, færdig. Den vil forsøge igen og igen, hvis man laver en drop. Og hvis man laver en ICMP reject, så vil den forsøge igen og igen, hvis der er en eller anden spade, der har filtreret ICMP-trafik væk. Så det er derfor, at det er flinkest at bruge den der TCP reset, og det er derfor, jeg har skrevet det ind i alle de her steder, hvor jeg gerne vil være flink over for folk. Og hvor jeg ikke vil være det. Så er der lige et eksempel på, hvordan man kan få den til at reload state hver gang. Det er sådan, der hacker jeg det ind i ETC networking. Med at vi tager den lige nederst her, hvis vi lige ser markeringen derovre. Min kameramand skal lige drikke sin sodavand færdig. Ja. Og hvis vi ser, man kan for eksempel tage den her, når man nu har lavet sin IP-tables opsætning, så kan man lige køre den her IP-table save, smide over i en fil, og så skal man jo sørge for, at den bliver reloadet, hver gang netværket bliver reloadet på en eller anden måde. I det her eksempel, det har jeg gjort det med, ved at simpelthen bare tage startup-scriptet. En anden ting, det var, at der er sådan en op, man kan bruge inde i ETC interfaces. Det kunne også være, at det var et godt sted at sætte den. Godt så. Den her hjemmeside, den kan kontaktes fra Danmark af. Og så hvis du kommer fra googlebot-domænet.com. Men det er altså ikke, fordi at, jeg gider ikke at have en eller anden spambot kommer forbi og spammer den løs. Og man skal jo have en eller anden niche, og eller det er i hvert fald... Der er sikkert masser af guide om netværk ude på det store internet, så jeg specialiserede mig i, at alting skulle være på dansk. Der står også lidt om, hvordan man får Cisco og Linux til at fungere sammen, hvordan man kører LACP og VLAN. Jeg håber, der kommer mere. Men altså tak for denne gang. Husk at se min fine licens igen. Det er... Tilladt at gøre hvad som helst, så længe at man, det er under samme licens. Det tror jeg i hvert fald, at det er. Jeg læser licensen. Godt så. Se, grunden til, at jeg slutter af med hjemmesiden, det er jo fordi, at så har folk noget, de kan gøre bagefter. Hvis jeg har gjort det midt inde i det hele, så skal jeg lige gøre det her, imens jeg ser min foredrag eller sådan noget. Prøv lige at holde ned i bunden og se. Sidste gang, du holdt på 133, tror jeg, det var sidst, du holdt foredrag. Der varmede min flaske så meget, at kameramanden skal nævnes eller sådan noget. Ja, nej, det var fordi, vi var nået hen i slutningen af foredraget, så kunne man godt tillade sig at lalle lidt. Det er 47 gange. Ja, større.